Jeg hedder Jan Latler. Jeg er lærer på Kokkedal Skole i Fredensborg Kommune. Jeg er klasselærer i en 8. klasse, hvor jeg underviser i dansk, geografi og samfundsfag, historie og idræt. Ved siden af er jeg også IT-vejleder, og hvor meget af tiden går på teknisk arbejde, men der bliver der også tid til det mere pædagogiske og til tider også lidt udviklingsarbejde. Forventningerne til det projekt, som vi er i gang med her, det er, at jeg lærer nogle rigtig dygtige kolleger at kende. At jeg gennem netværk kan få nogle støtter, eller måske også selv kan være heldig og også at blive en støtte for nogen. Men i hvert fald at få nogle gode idéer og få noget brugbart. Omkring de fag, jeg har, så er det jo tydelige fag omkring projektopgaven, og jeg bruger også meget af undervisningen som projektarbejde. Og det er, når jeg ser, hvordan eleverne arbejder med film og deres mobiler og med deres iPads osv., så er det utroligt spændende og fascinerende at se, hvor hurtigt og hvor dygtige de er til at bruge det. Jeg lærer meget af det, og jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave noget tværkommunalt eller på tværs af skoler, og prøve at lave et netværk, hvor man kan via video, via mobil eller op på smartboard eller hvad det nu er, kan kommunikere viden ud omkring forskellige dele af projektarbejdsformen.